Sådan. Pænt irriterende, var også godt. Pænt nederen. Hallo, det er Kom Kine her. Nu bliver vi slået ihjel af en eller anden. Og velkommen til Robot Factory Tycoon. Hvorfor tager jeg hovedet af? Hvorfor gør det? Jeg er en om, hvad der sker lige nu. Men velkommen til Robot Factory Tycoon, hvor jeg håber, at jeg er stadig med det, der hvor min den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle du det? Det ligner et spil, hvor musikken starter automatisk hver gang. Det er pænt, jeg tæller. Robot Factory Tycoon. Almindelig tycoon, hvor man kan samle money bags rundt på mappet og få gratis penge. Og så er ham der vimmer det ondt. Jeg kan mærke det. De vimmer det begge to ondt, dem der. Jeg føler ikke rigtig, at jeg har gjort dem noget. Alligevel så føler de, at de har ret til... Det er raskræs! Raskræs! Kom, vi rotter sammen mod ham der. Så du det? Så du, vi fik ham, raskræs! Vi... Nå, rolig. Ingen grund til... Vi gjorde det, raskræs! Nu er vi så... Vi gjorde det! Alright, så lad os lige få gang i nogle basic ting her. Vi skal købe den her. Vi kan købe den her. Og det er det. Det er det, vi kan købe. Vi har købt 3 watchdropper nu. Easy peasy, lad mig sgu easy. Men inden vi går sådan rigtig i gang med videoen, så har vi noget, vi lige skal. Vi har jo noget, vi lige skal, som vi har gjort de sidste par dage. Nemlig at kigge på vores Grow a Pox, som det her, det er Frederik. Og det her, det er Laura. Og det er måske lidt svært at se. Men de er blevet... skyde på cirka 3 gange så store, som da vi plantede dem her i forgårs, i søndags. Og jeg tror, i morgen er sidste dag. I morgen skulle de gerne være fuld størrelse. Så det glæder vi os en lille fuld til. Jeg prøvede at røre ved den. De føles sådan mega slimede lige nu. Så jeg ved det ikke helt. Vi tager den op i morgen, og ser, hvor store de er blevet. Og så tror jeg, at de mister deres størrelse igen. Når man tager op af vandet, så begynder de at krympe. Og så ved jeg ikke, hvor lang tid de vil have den størrelse, vi har. Men det finder vi ud af i morgen. I morgen tager vi dem op. I morgen er Frederik og Laura groet færdig. Og så finder vi ud af det. Easy peasy, lemon squeezy i hvert fald. Det bliver meget godt. Så nu spiller vi Robot Factory Tycoon. Og hvis der er noget, vi er gode til, så er det at vinde Robot Factory Tycoon. Nej, den vil jeg ikke købe, faktisk. Robot Beanie Dropper. Det lyder som noget, der koster Robux. Det var noget, der koster Robux. Det venter vi lidt. Nej, det vil jeg ikke, sagde jeg. Robot Wizard Dropper. Den skal vi have. Den bliver vi glade for, den der. Jeg føler, at vægge også hurtigt kunne blive et noget, vi skulle have her. Kan vi få det? Vi kan købe en gear stand. Det der, sagde jeg. Det der er umuligt godt for mig, det der. Det der kan umuligt være godt for Comkeen. Kan I blive det over 2 sekunder? Kunne være fedt, så kører jeg den her mens. Upgraderen, den bliver vi glade for. Upgraderen er vi altid... Happy Blue Robot Dropper. Det bliver vi også glade for. Har vi penge til det nu? Ja, baby. Hvis der er noget, vi har, så er det penge til alt det her. Happy Blue Robot Dropper. Den skal vi have i hvert fald. Hvornår kan vi få væk? Bye, Walls. Dammit, jeg har ikke penge til den. Dammit. What? Okay, bare bare bort. Raskræs, vi var sammen. Vi var sammen mod alle de andre raskræs. Sådan. Ud med ham. Okay, så raskræs har bekendt... Wow. Hvorfor gjorde den det? Reset character. Stop musik og tak. Den her musik, det er vildt irriterende. Den starter hver gang, vi dør. Fordi jeg har problemet, at vi kommer til at dø en del gange i det her spil. Så raskræs vil gerne være fjender, åbenbart. Det betyder som altid, at vi skal slås mod raskræs. Vi vil ikke finde os i noget. Hvis der er noget, vi ikke vil finde os i, så er det noget. Så det vil vi i hvert fald ikke. Så vi har... Nu kommer raskræs sikkert løvende igen lige om lidt. Der er gratis cash derude. Jeg tror ikke, det er særlig mange penge værd, det her. Money bag. Lad os prøve at tage den. Jeg tror ikke, vi får særlig mange penge ud af den. Touch to receive random amount of cash. 81 cash. Men det er gratis penge, så det er ikke det værste. Men mange penge, det var det altså ikke. Okay, så vi skal først og fremmest komme til at være i sikkerhed herinde. Jeg tror... se den her. Evil Toastbot Dropper. Jeg ved ikke, hvad jeg vil have. Ej, vi vil have vinduer. Nej. Unødvendigt. No. Unødvendigt. Kom nu, hånd. Virk igen. Hvorfor virker den der hånd bare helt vildt dårligt? Kom nu, hånd. Vis nu, hvad du... Vær nu lige boss. 2 sekunder. Kan jeg ramme noget som helst med den her? Sådan. Fej, så trader vi. Håndsvagt. Gå nu væk, musik. Hvad sker der? Den der musik. Okay. Hvis der er noget, vi har penge til nu, så er det en elgefælde. Og den kører vi lige på et strategisk godt tidspunkt. Om lidt. Skal vi have gear? Jeg tror nok, vi skal have. Vi skal have gear stand.
by Fireball Spacecraft. Vi kan få alt muligt cool stuff nu. Ja, normalt vil jeg altid købe droppersne først, og vi fortsætter også lige med at købe droppersne. Men nu er vi nødt til lige at sikre os, at vi har penge til at købe fælgen. Vi køber fælgen. Vi køber fælgen, når der kommer nogen, der gerne vil ind ad døren. Fordi hvis du køber den lige inden de går ind, så er det klart, så går de lige fælgen. Så det vil jeg rigtig gerne. Robot stack. Package stand. Kommer der nogen hen? Nu kommer Raskrist derovre, ikke? Nej, jeg ved det ikke helt. Jeg føler, at jeg bruger for mere stof. Flere droppers. Flere droppers. Aldrig forkert at købe flere. Det er aldrig dumt at købe flere droppers. Man kan altid bruge flere droppers. Buy wall upgrade. Får vi nok også brug for. Kan man bare have brugt det her? I hvert fald tæt på, ikke? Det er i hvert fald tæt på, om man bare kan hoppe over det som en eller anden kænguru. Beanie dropper. Jeg har lyst til at købe den. Vi skal ikke have den. Vi har 2,6 cash nu. Der er ikke nogen, der er på vej over til os, vel? Nej, ikke nu. Okay, så kører vi. Vi henter de der gratis penge. Der er gratis penge lige foran. Dem tager vi lige. Hvis der er noget, vi gerne vil have, så er de gratis penge, der er lige. Raskrist er der. Hvor mange penge fik vi? Det så jeg ikke. Raskrist er der. Og han vil lave ballade. Jeg kan se det på ham. Jeg kan så meget se det på ham. Jeg vil godt. Han kommer over nu. Raskrist. Han kommer og vil lave ballade. Så kommer han. Og så. Vil du se min? Nej, vil jeg! Der er hemmeligt. Du slår mig bare ihjel, Raskrist. Vil du se min tycoon? Åh, jeg bare. Jeg kom ind for at vise min tycoon. Kom bare, du. Sker der ikke noget ved? Vi vandt, han gik lige el i fælden. Vi gjorde det. Sådan. Raskrist, jeg har på fornemmelsen, at din tycoon ligner min tycoon meget. Nu siger det bare lige pænt. Jeg tænker, at den ligner min helt vildt meget. Muligvis er den ikke noget lige så langt som jeg. 15.000 for den næste. Den vil vi ikke have. Men det vi gerne vil have til gengæld, det er denne her. Vi vil gerne have upgraderen. Den koster kun 4.000. Og hvis der er noget, det er så. Robot friend dropper. Vi køber robotvenner. Og hvis der er noget, jeg altid savnede mig godt kunne tænke mig, så er det venner, som er robotter. Hvorfor har vi ikke det lige nu? Og okay, vi skal have upgraderen til 4.000. Den vil øge vores indtjening voldsomt. Så giv mig lige pengene. Sådan, den lyd kan vi alle sammen godt lide. Det er den bedste lyd. Den kan alle godt lide. Sådan, nu har vi den. Nu gør vi det. Upgrader, fordi så det fordobler vores indtjening lige nu. Det fordobler vores indtjening, noget af den siger. Sådan, vi gjorde den. Kom. Raskrist, der er nogen skyder efter Raskrist? Eller nej, jeg tror det er Raskrist selv, der skyder. Det skal han have lov til. Så hvad vil vi gerne købe til at dræbe Raskrist? Der. Nej. Du kan ikke skyde igennem den der. Vel? Du må godt komme ind. Kom bare indenfor. Kom bare. Vi er de bedste til at få Raskrist til at gå i elgefælder. Så han elsker det. Vi kan købe en package stand. Den bliver vi glad for. Nej, vi vil have den her. Vi vil have vores robot friend. Robot party robot. Mr. Robot vil vi også gerne have. Og vi vil have det hele. Vi skal have det hele, dudes. Og vi kan få path til kun 2.800. Det er altså meget billigt. Men nu kører vi altså den her. Robot friend dropper. Vi har gjort det. Må vi se robotterne. Kom, spil. Små robotvenner. Vi kan købe en robot dog dropper. Det lyder ikke godt, det der. Okay, så ham der var derovre. Han var den onde. Han er smuttet endnu. Hvad sker der? Hvad laver de? Er det mig, han skyder efter? Det kan ikke helt beslutte mig for. Det er nok ikke. Vi skal have den der robot dog dropper til 7.000 eller andet. Der er jo lang tid til. Den kan vi ikke køre nu. Så kan vi. Okay, kan vi køre den våben? Vi kan købe fireball. Robot dance. Explosive bow. Så noget, vi skal have. Så er der explosive bow. Sådan. Fordi så kan vi gå ud og vise dem, hvem der er boss. Mens vi lige tjener lidt penge. Og så kan vi tjene lidt penge. Vi har samlet dem her op på vejen. Det er en god plan, dudes. Hvis der er noget, Kinkin har, så er det gode planer. Masser af dem. Touch to receive random cash amount. 56 cash sticks. Okay, den er fed, den der bu. Oh, var det mig, der sprang ned i luften? Okay. Miss. Ramte han mig? Nej, nu kan jeg bare ikke ramme noget lige pludselig. Jeg er helt vildt dårlig nu.
Den er helt vildt dårlig, den der bu. Bu, okay, nu starter musikken. Er I klar? Sådan, vi gjorde det. Vi nåede det den der gang. Buen er helt vildt dårlig. Men vi kan til gengæld købe den anden. Vi har gjort det. Vi har købt hundedropperen. Den er sej. Den bliver vi glade for. Dropper den hunden? Ja, den gør så. Nej, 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 nej. Nu kan han jo bare med sin dumme rumskib komme herind. Giv mig den der. Kom. Jeg sidder fast. Hvorfor danser jeg nu? Sådan. Lige i hovedet. Headshot. Sådan. Dræb ham. Ja, vi gjorde det. Nej. Jeg skal... Sådan, vi gjorde det. Hvorfor er det, vi danser? Spil. Jeg ved det ikke. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Vi vandt igen. Vi overlevede, fordi vi er de bedste til at spille. Men noget kunne tyde på, at det bliver godt med tag på et eller andet tidspunkt. Noget kunne tyde på, at vi skal have tag sådan rimelig hurtigt. Jeg tror, vi har alle droppersne nu, ikke? Vi har alle droppersne, i hvert fald på denne her etage. Det kunne godt være, der er droppers op ovenpå. Så vi kan købe path. Det bliver vi glade for. Ja, baby. Sådan. Path. Alle elsker path. Det, hvorfor skulle vi ikke ville have path? Så kan vi... Hvor er den der robot dance ting? Den vil jeg også have. Fireball, robot gun. Robot gun. Giv mig den. Den kan umuligt være dårligere end den der crossbow. Sådan, jeg tror lige, der kommer. Mr. Robot Package. Party Robot, Robot Package. Circuit Breaker. En af hvad det her gør. Evil Blue Robot, men vi skal have det. Åh, jeg tror lige, vi kommer til at købe et eller andet. Han dropper mere. Kommer han igen nu? Han kommer igen nu. Han har ikke lært af sin fejl endnu. Han har ikke lært, at Tomkin er not to be messed with. Hvor er han? Der. Er jeg klar? Han kommer her. Ups. Get struck! Gør den. Hvorfor danser han? Det er da dumt. Kan jeg ikke gøre skade på ham, når han er derpå? Ja, det kan vi godt. Så noget vi kan, så er det. Jeg føler lidt... Hvorfor danser jeg sådan? Nej, Rats, Rats. Det er ikke i orden, det der. Sådan. Nej, jeg døde ikke! Hvor er det snyd. Kom væk, musik. Kom. Nej, så danser vi ikke. Jeg tænder der. Ah, det var den der gun. Vi skød på ham til at starte med. Det var den, der gjorde det. Det fungerer ikke, det der. Det er et stort problem. Okay, så hvis vi skyder på ham med den her... Okay, jeg kan selvfølgelig også bare prøve at gå igennem min elgefælde. Det skal da være velkommen til. Så hvis vi skyder på ham med den her, så danser han. Og så kan han ikke flytte sig. Og så kan vi bagefter bare pumpe dem her hjem. Okay, det er smart. Hvis der er noget, vi har styr på nu, så er det her. Hvis der er noget, vi er gode til nu, så er det... Er der flere droppers, vi kan købe? Nej, vel? Der er ikke flere droppers. Vi har gjort det alt sammen. Vi har købt dem alt sammen, så det vi skal have nu, det er Next Floor. Next Floor, den koster kun 15.000. Det er billigt. Det er meget billigt for en hel etage. Du kommer til at elske den. Kommer til at blive glad for, at vi skal også have det rumskib, han har. Men lige nu vil jeg bare gerne være foran. Fordi så når vi er foran, så kan vi angribe ham. Når først vi begynder at angribe ham, så viser vi ham, hvem der er boss. Sådan. Er der flere droppers heroppe? Hvis der er noget, vi mangler, så er droppers. Det kunne godt se ud som om, der kommer til at være droppers op. Åh ja, 10.000. Og der er en etage mere og sådan der. Oh my god. Det kommer til at tage mega lang tid her. Kan vi... Det er som om, jeg ikke helt kan bestemme mig for, hvor den skyder hen, den der. Piu, piu, piu. Sådan. Pænt irriterende, hvor også græs. Pænt nederen. Sådan, vi gjorde det. Vi er de bedste. Easy peasy, lemon squeezy. Alright, vi skal spare nogle flere penge sammen. Det kommer lige til at tage lidt tid, tror jeg. Men mindre vi køber... Hvad koster de her? Er de billige? 5 gange cash. Hvad koster den der 2 gange cash? 150. Hvordan? Hvis vi gerne vil gøre den her tycoon færdig, og I kan godt lide at se mig gøre tycoon færdig, så kører altså lige den her. Så er der nogen, der vil sige, det er snyd. Andre vil sige, det er ikke snyd. Jeg vil sige, det er ikke snyd, fordi alle kan gøre det, hvis man har Robux. Hvis man har Robux. Så vi har gjort det nu. Så nu kunne vi formentlig gerne tjene... Åh, nej. Tjener vi flere penge? Det er svært at vurdere. Nogen... skal vi trykke på den først? Vi har gjort det. Sådan. Nu må vi vælte os penge. I godt spil? Føler ikke rigtigt, det går meget stærkere. Til gengæld kan vi købe lys til kun 7.000. Går det stærkere, eller går det ikke stærkere? Har spillet stødt mig? Det er svært at vurdere. Det er meget svært at vurdere. Det eneste, jeg ved lige nu, er, at vi kan købe en konvejer mere herover, og det gør vi. Når Raskrads lige har fået vist, hvem der er boss igen.
Godt ramt, Kom Gin. Der skal jeg. Pæn irriterende, var Asger. Pæn irriterende, Kom Gin er god til... Ah, okay. Så spawner bare et nyt rumskib. Hallo? Jeg troede, du ville danse. Jeg troede, det var det, den her rum. Tænk jo. Det var måske slet ikke. Raskat. Det var sjovt, at du var i dit rumskib, Raskat. Åh nej, nu danser jeg. Åh. Oh. Hvad er der, han skyder på mig, så jeg danser? Det er pænt irriterende. Jeg vil også have sådan en. Ja, okay. Jeg har forstået det nu, spil. Jeg har forstået det nu. Okay, vi er nødt til at finde ud af, hvad der, han skyder med, så jeg danser. Fordi det er da pænt irriterende. Okay, bare et spørgsmål. Men må ikke, det er den, der hedder Robot Dance Raygun. Må ikke, det er den, der gør det? Kom, Gin, tror jeg, det er den, der gør det? Hvis der er noget, vi har nu, så er det den, der gør det, tror jeg. Okay, så kan vi få ham til at danse nu. Nu har han slet ikke nogen chance. Han havde ikke mange chancer før, men nu har han da overhovedet ingen chancer. Det bliver sødt. Det kommer til at være så sødt for Raskas. Det er stensikkert. Men vi køber vores første dropper herop. Og det gør vi. Og vi har gjort det, og vi er glade for den. Den næste koster kun 16.600. Jeg synes ikke, vi får flere penge. Nogle gange så står der, at man skal relog for at få det. Det har jeg gjort. Det skete der ikke noget ved. Så der er det. Så nogle gange så... Jeg føler ikke, vi får... Jeg føler ikke, vi får flere penge, at det, vi har købt. Så der er det. Så det er super. Beanie dropperen. Den bliver vi glade for. Den tror jeg, den bliver vi glade for. Prøv at se den. Så dropper den de der beanies. Og den bliver vi glade for. De kommer til at være mega mange penge værd. Prøv lige at droppe en. Har du stået og prøvet at droppe en? Skal jeg? Oh god, er sådan en, jeg selv skal stå og trykke på? Please sig, de i det mindste er mange penge værd. Raskas, så jeg skal bruge dig, Raskas. Du er velkommen til at lige komme herover. Og tryk helt vildt. Åh, nej. Den laver ikke engang særlig mange. Okay, den var et dårligt køb. Den var helt vildt dårligt køb, den her. Nu kommer han igen. Kommer han nu igen? Han kommer igen. Lad os prøve at se, vi kan ramme på lang afstand. Hej, Raskas. Godt at se dig. Kan vi lige... Åh, det kunne være fedt, hvis den ramte. Har den ramt desværre ikke. Nu er det en ubåd. Er det en ubåd nu, Raskas? Det går ikke så godt, Raskas. Nogen vil sige, at det går under middel. Det går under middel for Raskas og hans eventyr mod at angribe Kom Gin. Det går under middel. Men kan vi købe... Nej, vi kan ikke engang købe den næste nu. Vi kan ikke engang købe den næste nu. Vi kan købe lys. Vil vi have lysene? Vi vil ikke have lysene. Der er droppers at købe. Så længe der er droppers at købe, så er det droppers, man skal købe. Vi skal bruge 16.000 et eller andet. Vi skal bruge 16.000 et eller andet, så vi er nødt til lige... Vent. Lad os sige 16.500. Lad os sige det 16.500. Det har vi der. Bum, isbis, lønskys. Nu kan vi købe næste dropper. Og næste dropper bliver den, der kommer til at vente det hele. Fordi nu laver vi mange 16.600. Åh, vi har heldigvis lige pengene. Vi har heldigvis lige pengene. Vi har gjort det. Sådan. Vi er så meget bedre end Raskas derovre. Så meget bedre. Aluminium Robot Tentacles dropper til 24.150. Ej, men altså, kunne de ikke have givet mig noget, der var dyrere? Fordi jeg synes, det næsten er for billigt. Nu kører det der spacecraft. Nu, Raskas, nu vil jeg også. Nu vil jeg også. Hvad er det, den gør? Så gror den. Okay, man kan ikke skyde, mens man er i den. Kom her, Raskas. Sådan. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Du står bare og danser, Raskas. Det var da pænt irriterende. Så kan du slet ikke flytte dig, hva'? Okay, nu kan jeg godt. Men det betyder ikke noget, for vi får ham alligevel. Sådan. Vi gjorde det. Hvis der er noget, vi er gode til, så er det et spil. Det var bare kendt. Hvis der er noget, vi er gode til, så er det et spil. Og vi har vores rumskib nu. Sådan. Det er mega fedt, der er rumskib. Det er meget bedre end alle de enhjørninger, jeg har prøvet. Hver gang vi har prøvet en enhjørning, så har den været mega dårlig. Er der ikke nogen, der har den her Tycoon hernede? Ham dernede har den. Han ligner en, der vil slås. Hallo, det er Emil Brøndby. Reloading, kom nu. Sådan. Fordi så kan vi bare pumpe løs. Mens han danser. Danse, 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 Emil fra Brøndby. Emil går Brøndby dans. Sådan. Pænt, jeg ser dig bare, Emil. Hvorfor kan I så meget lige nu her? Sådan, den var god, den der. Kan han ikke dø, eller sker der? Okay, Emil, vi skyder den der ned. Emil, skyder den der ned. Sådan, det er godt, det der. Nej, ser du det, Emil? Emil, vi skal dræbe Raskas.
Emil, det er dig og mig mod Raskos. Emil, lad nu være. Det er dig og mig mod Raskos, du ved det godt. Det er nu døde vi. Nu døde vi, nu kommer musikken. Alle ved det. Sådan. Okay, så vi kan lige gemme os kortvejt herinde, fordi de er helt op at køre. De er helt op at ringe de andre nu. Vi er nødt til lige at slappe af. Vi er nødt til lige at hente vores våben for det første. Okay, de slår helt vildt dernede lige nu. Det er fint. Det skal de lov til. Fireball. Det skal vi helt sikkert også af. Den har vi nu i hvert fald. Lad os prøve at kigge på Robot Stack. Hvad er det? Det var overhovedet ikke spild af penge. Det var smart, vi købte den. Mr. Robot Package. Sådan, nu sker der noget. Den har vi nu. Den er vi glade for, den der. Den er vi glade for, og så vi køber lys også. Vi køber lys, og han tog, det var godt. Hvad laver de? Åh, det er rumskibet. Lop. Skyd ham! Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Skyd ham! Åh, nej. Åh, nej! Se nu der! Jeg tabte min pistol, Raskas. Jeg havde min pæne hund. Jeg havde min robotting på og alt muligt. Se nu der! Raskas, nu stopper det! Nu stopper det. Men det går ikke, det der. Det er ikke i orden, Raskas. Det er et stort problem. Det er et stort problem. Sådan. I det mindste, så er den her total OP. Væk musik. I det mindste, så er den her altid god. Den er jeg stor fan af. Okay, lad os tage nogle af de her ting, vi elsker helt meget. Skal have alt det her. Sådan. Og så lad os tage vores robot rustning på igen. Fordi rustning gør, at vi er svære at slå ihjel. Tror jeg. Det gør den sikkert overhovedet ikke. Vi har købt lyset nu. Vi har købt næste dropper op nu. Hvis der er noget, vi kan købe nu, så er det næste dropper. Hvis der er noget, vi bliver glade for, så er det helt sikkert den næste dropper. Fordi ting her koster mange penge. Men den her, med den her, så kommer vi til 30.000 for en op... Okay, 30.000 for en upgrader. Det er pænt dyrt. Men til gengæld, så bliver alle de her bedre. Alle de her bliver bedre, så den her taber støvsugeren. Åh, nej. Hvor skal du hen? Jeg ved, du skal herover. Det er godt ramt, hvis den rammer den der. Det er godt ramt, hvis den rammer. Det er tæt på. Oh, hold du dig? Raskas, hold du dig? Hold du dig? Fik vi ham? Han er inde i vores base nu. Han er inde i vores base nu. Så vores base nu, det er en slags Raskas fængsel. Vores base nu er en slags Raskas fængsel. Hvordan? Lop det der. Jeg kan godt se dig. Sådan. Det bliver jeg glad for, det her. Okay, fireball helt vildt dårligt. Men, god nok til at få Raskas. Næbt, easy peasy, let's squeezy. Hej, hvad sker der? Vil du indenfor? Kom indenfor. Blev der ikke noget af? Velkommen til serveren. Her er det Kingdom Stepper. Det var lidt sjovt. Det må jeg, altså, hvis ikke det var lidt sjovt, så ved jeg ikke, hvad var sjovt. Fordi det der, det var lidt skægt. Det var lidt skægt, og han er derovre. Vi kan lige vise ham, hvem der er boss, ved at sende ham nogle gaver. Sende ham nogle gaver. Han er ikke opdaget, at vi skyder efter ham før nu. Okay, lad os gå ned og lukke ham ind. Lad os gå ned og lukke ham ind. Det er mig og ham mod Raskas. Kom ind for, jeg gør ikke noget nu. Kom bare. Kom bare. Kom bare, du. Jeg gør ikke noget. Kom bare. Kom indenfor. Han stoler slet ikke på mig. Er fan. Skriver vi hey dude. Hey dude. Så lukker vi lige den der, så Raskas ikke kan bruge den. Og så... Prøv lige... Åh, nej, jeg faldt ned. Vi skal have fundet Raskas. Fordi han kommer igen nu. Hvis der er noget, han gør, så er det at komme igen nu. Og vi slås. Og hvis der er noget, jeg er god til, så er der at ramme ham med dem her. Jeg rammer hver gang. Den er helt vildt dårlig til ikke at blive ramt. Hey, Kong Keen. Det er et godt navn. Jeg vil med det. Jeg vil med det. Jeg kører lige den her... Har vi skrevet hate ud? Jo, vi har lige skrevet hate ud. Så kan jeg skrive hate ud igen. Jeg skulle lige til at skrive det igen. Vi kører upgrader nu. Og hvis der er noget, vi tager for, så er der mange penge. Prøv at se her. Bum, upgrader. Isbysdammerskibet. Den bliver vi glade for. Nu vælger vi i monetos. En upgrader mere. Den koster kun 60.000. Hvor er det billigt.
Hvor er det billigt. Jeg føler lidt, at den her tycoon bliver ved for evigt. Det er en flot t-shirt. The Man's Shadow. Jeg føler, at den tycoon bliver ved for evigt. Okay, så er vi bare i gang, eller? Fordi det kan jeg også. Hvis det er. Hvis det skulle være. Ja. Sådan. Hvis der er noget, vi går ud til nu, så er det at vende over ham. Sådan, ja. Sådan. Hey, ses, græs, græs. Kom, kine 1, alle de andre 0. Men det her er du Robot Tycoon. Jeg tror, vi gør den færdig, fordi den vil tage virkelig lang tid at gøre færdig. Hvis den saver, så kunne det godt være, at vi lavede en episode 2. Det kunne godt være, for det var ret sjovt. Og det, men det bliver også sjovt, fordi Raskrats er med. Alle elsker Raskrats. Alle elsker, selv der, alle hader Raskrats. Raskrats er den værste i hele verden. Men hvis I godt kunne lide afsnittet, så kan I vise det super nemt. Med likes og kommentarer, kun og væk musik. Hinden under, jeg ved godt, jeg siger det hver gang. Men det betyder virkelig meget, at jeg læser virkelig alle jeres kommentarer. Jeg elsker det. Den bedste tid på dagen, det er, når jeg sidder og læser alle jeres fede kommentarer. Husk at se med mig i morgen, hvor vi har forhåbentlig gruet dem her til fuld størrelse og tager dem op af vandet. Og så bliver de mega seje. Det glæder vi os helt meget til. Tak fordi I så med ud. Jeg håber helt meget, vi ses. Åh, min skærm. I næste afsnit.